Donér din pant som helten her. Mikkel fra Ribe har en vilje af stål og et hjerte af guld. Siden han var 9 år gammel, har Mikkel samlet pant til verdens sårbare børn. Det er blevet til over 250.000 kroner. I år får han hjælp af sine brødre, Noah på 7 og Magnus på 10. To unge mænd af samme stålsatte støbning. Men de er ikke de eneste, der panter for en større sag. Efterskoler og friskoleelever fra hele landet har sluttet sig til gruppen af storsindede helte, der trodser vejr og vind og bærer tunge byrder i klistrede plastikposer. Du kan også være en helt. Aflever din pant og doner pengene på MobilePay til verdens sårbare børn.